Velkommen til denne video, hvor vi gerne vil vise jer, hvordan man bestiller løse dæk på vores hjemmeside. Man trykker på Søg løse dæk, så kommer der 4 punkter frem, og vi har som default, der har vi den her anbefalede mærker, og de mærker vi anbefaler, det er de der 5-6 stykker, I kan se: Bridgestone, Conti, Dunlop, Goodyear, Hancock, Michelin, Nokian og Pirelli. Det er de dæk, vi mener, vi kan stå indenfor. Så vælger man, hvilken dæktype man er ude efter, og i det her tilfælde, der vil jeg prøve at kigge på personvogn vinterdæk, og jeg vil kigge på et 16 tommer størrelse, og jeg vil kigge på 205 55 16. Så kommer alle de dæk, der er på lager i den størrelse, som vi anbefaler med mærker, og der er rigtig, rigtig mange. Når man har kigget lidt på dem, så kan man sige, at jeg vil godt nuancere den lidt. Jeg vil have et Continental dæk, så prøver man trykker der, og så trykker man søg igen. Så kommer alle Continental dækkene i den størrelse som vinterdæk. Så finder man ud af, hvad for et man gerne vil have. Jeg vil gerne have den herinde i H-mærket. Så jeg trykker på køb. Kommer man ind på selve varekortet, og der er der to forskellige priser her. Og det har noget at gøre med leveringstider, og der tager man sådan det bare, hvis man kan få leveringstiden til at passe den 22. til 683 kroner, så køber man dem. Vil man hellere have dem lidt før, så køber man dem til 690 kroner. Så jeg vil godt have dem dagen før. Jeg skriver køb der. Så får jeg besked på, at jeg har lagt nogle varer i varekurven. Jeg accepterer jeg som OK, og går til varekurven. Der. Så står der: køber du løse dæk, kan vi ikke montere dem på fælge, da de sendes direkte fra eksternt lager. Det betyder simpelthen, at de her dæk her, de bliver sendt til dig direkte fra eksempelvis Holland eller Tyskland. Men trods det kan vi stadigvæk godt overholde leveringsdatoen. Det accepterer jeg, så jeg går til bestilling. Så kommer vi over til selve fakturerings- og leveringsoplysningerne. Der indtaster man sit navn. Jeg hedder Martin, og jeg bor Adres Rovej. Jeg er 8200 Aarhus N. Jeg bruger Big Wheels' telefonnummer 2840 1314, og jeg bruger også min e-mailadresse. Det er vigtigt, at e-mailadressen er rigtig, fordi det er der, alt kommunikation kommer til at foregå. Det er også der, at vi har fakturen bliver tilsendt, når varerne er sendt. Så kan vi gå ind og kigge i forhold til levering. Der kan man få det gratis, hvis man skal levere til en firmaadresse. Og det har jeg tænkt mig at gøre, for jeg har lavet en aftale med Dækhuset, at de gerne vil sætte dækkene på. Det bor 8000 Aarhus C. Og så skriver jeg de her vedrørende Martin, så Dækhuset ved, hvem dækkene er til. Larsen. Godt. Så går vi ned og kigger i hensyn til betalinger. Der er betalingsformen der, og der er forskellige måder, man kan betale på. Jeg har et almindeligt dankort, så jeg trykker på videre. Så er i det her ordregodkendelse fasen, og det er næst sidste step. Der er nogle salgsbetingelser, vi lige kan prøve at kigge på. Trykker på dem, og man trykker på online salg. Så skal vi lige have til at passe på siden. Vi læser, hvad der står. Så kan man læse dem igennem. Og så kan man komme tilbage igen på siden og sige, at jeg har læst dem og accepteret dem. Så er vi klar til at gå til godkend ordre og til betaling af ordren. Så indtaster vi vores kortnummer. Og kontrolciffrene. Og årstallet. Så godkender man betaling. Så kommer der en midlertidig ordrebekræftelse her. Den kan man printe ud, eller man kan finde den i sin mailbox. Således bestiller man dæk hos os. Tak fordi I kiggede med.